Det er den mandige hjælp her, og velkommen tilbage til endnu en super fed video lige her på min kanal. Og yep, baby, i dag sidder vi inde i Cooking Simulator. Jeg smed jo første afsnit ud på kanalen, og det kunne I rigtig, rigtig godt lide. Så derfor laver vi noget mere. I dag, der sker der det, at der kommer en madanmelder ind på Alien Gamings restaurant. Og der er det vigtigt, at vi måske smider fisken på gulvet to gange, så den får ekstra meget smag, hvis det er fisk, han bestiller. Det er vigtigt, at han får en god oplevelse, og hvad kunne være bedre end lidt ekstra skidt for gulvet, ligesom et krydderi oven på fisken. Uff, det bliver lækker. Og så vil jeg også bare sige, hvis du sidder og tænker, at jeg elsker Cooking Simulator, jeg vil se mere, så husk at give videoen et like. Okay, venner, lad os komme i gang. Vi sidder inde i spillet her. Der står, at vi skal tjene vores første fame star ved at score mindst 4 stjerner. Mhm, alright. Så det vi skal vente på, at ham her kommer. Ham, hvor food critic, madanmelderen, han rent faktisk gør sin entré. Og jeg ved ikke præcis, hvornår han gør det, men jeg går ud fra, på et eller andet tidspunkt, så kan vi se, hvad vi skal... Vi kan trykke skip preparation phase. Det er vi ligeglade med, ikke? Sådan her. Okay. Vi er ved at være klar. Tomatsuppe. Vi skal lave en tomatsuppe. Alien Gaming kan ikke huske, hvad man laver en tomatsuppe, men ved du hvad? Det er lige meget. Vi tager en gryde, ikke? Så tager vi noget, noget tomat her. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tomater. Virkelig godt. Og så skal der sikkert også noget vand i. Det kunne jeg forestille mig. Lad os lige prøve at se, om vi kan få noget vand i den her. Sådan her. Sådan der. Yes. Hvad skal vi have? En halv liter eller sådan noget? Ja, ved du hvad? Det tror jeg er fint, det der. Jeg tror, det er fint. Jeg tror, den er rigtig god, den her, ikke? Ved du hvad? Så sætter vi lige den her nede, du. Er det her, vi tænder? Det er her, vi tænder. Tomaterne er i gang. Jeg er ikke 100 der på, hvad der ellers skal i den her tomat. Vi kan eventuelt gå lige herop på computeren og sige. Recipe manager, tomatsuppe, chicken broth, den har vi ikke i. Men vi har masser af vand i. Så det er selvfølgelig en lille bit fejl lige der. Men jeg er sikker på, at vi nok kan redde det. Lad os prøve at se. Skal vi lige... Altså, jeg ved godt, hvordan man laver mad. Det er helt sikkert. Hvad vi skulle have noget chicken broth i. Jeg er sikker på, det kan vi godt lige fikse det her, ikke? Sådan her, ikke? Nu skal bare se her, ikke? Så fikser vi lige den her. Ned med noget chicken broth, ikke? Det bliver jeg altså glad for, det her. Vand og chicken broth, det kan man altså ikke sige nej til, vel? Super smukt, ikke? Så er det godt. Jeg tror også, vi glemte et løg. Lad os prøve at se. Hvor har vi et løg? Væk der. Er det løg, den der? Sådan her, ja. Vi har et løg. Ved du hvad, vi smider et løg i. Jeg er sikker på, at det bliver godt. Smukt. Det kommer simpelthen helt galt, det her. Men ved du hvad, det er det mig. Vi skal også have noget cayennepeber. Er det cayennepeber i den her? Ved du hvad, jeg så ikke, hvor mange gram det var. Men man kan da aldrig få for meget cayennepeber. Kan man det? Ved du hvad, han får 5 gram cayennepeber. Det bliver det, jeg så glad for. Sådan der. Nede med cayennepeberen. Og så er den her jo praktisk talt. Den er lidt... Ja, ved du hvad, den er lidt færdig, ikke? Vi gør sådan her. Vi blender den allerede. Kan man tanks, ikke? Kan man tanks. Så ned. Sådan der, smukt. Sådan hvad. Folk elsker den her tomatsuppe, jeg er sikker på. Den her, der er 1,6 liter suppe der. Vi slukker lige for den. Så finder vi en dyb tallerken, og så serverer vi banditten, du. Så serverer vi banditten, du. Lad os se her. Kan vi overhovedet få noget? Lad os prøve det, vi gør. Vi sætter tallerkenen på bordet. Så tager vi suppen her. Den er sikkert varm, ikke? Så hælder vi lidt i, ikke? Skal bare se her. Sikker på, det bliver de glade for der. Hvor meget skulle det have? Så meget der skulle det have, ikke? Og ved du hvad, så jeg har bare lært, at man skal bare smide den ned der, ikke? Skal vi lige slukke for den her? Sådan der. Man skal bare smide med den. Nå, den var ikke tom nu. Ved du hvad? Den her, den er så godt som serveret, du. Jeg er sikker på, at de bliver vilde med den her. Nu skal jeg bare se. Gør vi sådan her. Dum. Serverer du den der, du? Den bliver man glad for. 10 ud af 10. Den bliver vi glad for. De synes ikke, den smagte så godt. Vi fik 2 stjerner. Skal vi lige prøve at se guest complaints? De synes ikke, de var ikke så glade for vandet. Der var ikke noget salt, og de ville ikke have vand. Og der var ikke nok sort peber. Men ved du hvad? Temperaturen var helt perfekt. Temperaturen var helt perfekt! Og det er jo det vigtigste, må man sige. Så længe suppen er varm, så gør det ikke så meget, at den ikke smager så godt. Pork chops with baked potatoes. Alright. Aha. Det har jeg ikke nogen anelse om, hvordan man laver. Skal vi lige gå over og kigge på computeren en gang? Lad os prøve at se her. Den vil vi gerne have.
Så vi skal bruge 200 gram pork chops. Vi skal bruge salt, sort peber, thyme, det ved jeg ikke, hvad. Okay, så vi starter med at putte 30 ml solsikkeolie på en pande. Ved du hvad? Det kan jeg sagtens lave, det der. Har med en pande. Jeg ved, vi har en pande. Jeg har kastet med en pande på et tidspunkt. Så skulle vi have lidt solsikkeolie her. Så skal bare se her. Vi skal have 30 gram af den der på, ikke? Kan vi sagtens. 30 ml. Udenbart ret meget, vil jeg sige. Den, ikke? Sådan der. Ja, ja. Det er smukt. Smukt. Så skal vi have en pork chop. Ved du hvad? Vi køber da lige en pork chop, mand. Kan vi købe den her? Vi skal have pork chops. Bye. Smukt. Den smider vi i der. Der er 200 gram her. Hvor mange gram var det, de skulle have, mand? Der, vi ved ikke, jeg huske det. Hvor mange var det? Var det kun en? Det var 200 gram. De skulle have en. Yes. Så det vi skal, den skal have 90 sekunder på hver side. 90 sekunder på hver side. Og så skal vi også i gang nogle kartofler i mellemtiden. Ja, ved du hvad? Vi sætter lige den her, ikke? Inden vi sætter varmen på, så er jeg lige nødt til at bestille nogle kartofler her, ikke? Potatoes. Ja. Dem har vi. Ja, jeg har gjort det. Jeg har købt den. Hvor mange kartofler skal vi have? Lad os lige prøve at se her. Vi lægger lige kartoflen der. Det gør ikke noget. Vi skal bruge 300 gram kartofler, som skal gå i chunks. Okay. Wow. Og så skal der... de skal om på en bakery tray. Okay, lad os se her. Vi skal have en bakery tray. Kan vi komme ud af den her? Er det den? Hvor har vi vores bagværksplade henne? Den er herover. Nu skal du bare se her. Den er... Så tager vi den her, du. Den er eddermame god, den her, du. Godt. Så vi skal have nogle kartofler, ikke? Det er min ene kartoffel. Meget bare den her kartoffel. Lad os lige prøve at se, hvad med den her kartoffel, mand. Meget bare den. 150 gram kartoffel. Det vil sige, at vi skal have den i tre skiver. Vi skal faktisk have to kartofler, som skal skæres i tre skiver hver. Det svarer til 50 gram. Wow, det bliver svært, der. Hvad med den der citron der? Er vi færdige med den? Hvordan er vi kaster den? Nå, væk med den. Godt. Vi tager vores kniv her. Skal vi bare skære den her. Skal vi se her. 50 gram. Og lige der. Og lige der. Og her. Lige der. Nu er vi ved at skære den anden kartoffel også. Vi gør sådan der. Så er vi da. Det er sindssygt smukt, det der. Det er så smukt, det der. Tager vi lige den her, ikke? Så smider vi kartofler ovenpå her. Var det noget med, at vi skulle have salt? Var det noget, vi skulle have salt på, eller hvad? Sådan der. Jeg tror muligvis, vi har skåret den lidt for meget ud her. Men ved du hvad? Det er der ikke nogen, der ser. Det er der ikke nogen, der ser. Det vil de elske. De vil elske det, mand. Så går vi lige over og kigger her, ikke? Inden vi starter den der. Lad os se en gang. Hvad var det, den skulle have, mand? Den skulle have noget salt. 6 gram salt. Ved du hvad? Det klarer Ellen Gaming. Hvor lang tid har vi på den her? Vi har masser af tid, mand. Sindssygt godt. Hvis der er nogen, der venter i Ellen Gamings køkken, så er det bare en del af charmen. Er det salt, den der? Right, der skal 6 gram salt på det her, du. Det er bare så her. Ja, og 6 gram. Bum. Vi stiller den lige over i ovnen, så vi er klar til den. Er der røget nogen af? Det ved jeg sgu ikke, om der er. Sådan her. Jeg kan ikke sætte den i ovnen, eller hvad? Ja, muligvis der er nogle kartofler. Hallo? Kan jeg sætte den herned, eller hvad? Hov, oh, der var den, der var den. Så I det der? Så I, jeg kunne se den lige før. Bare se her. Jeg skal nok samle kartoflerne op. Vi lukker lige. Lukker lige sådan der. Oh, ja. Åben! Åben nu, mand! Der er den der. Aha. Jo, ja, nogle gange så kan jeg ramme, nogle gange kan jeg ikke. Så der, vi tabte lige lidt kartofler her. Hvad der er, det er ekstra krydderi, som man siger. Så throwede vi den lige. Det var ikke så godt, det der. Kan vi få den op på her? Ja. Så er den smukt. Det gør vi lige med dem alle sammen her. Der ligger slag nemme også en potato herovre, dog. Skal vi lige kaste den i ovnen? Yeah! Så lukker vi den der, ikke? Så skal vi starte den her. Den skulle have 90 sekunder på hver side. Sætter vi lige den der, ikke? Pick up. Advanced controls. Set timer. Jamen, jeg har kørt lidt allerede, ikke? Det vil sige, det der, ikke? Den får lige 30 sekunder, ikke? Nå, vi kan se her, hvor meget den skal have. Men den skal jo så have på hver side, kan jeg jo hurtigt afsløre. Mhm. Alright. Jeg tror, den der indikerer. Ja, nu ringer mit ur godt nok, men jeg tror faktisk ikke, den har fået nok. Jeg er lidt usikker på, om den har fået nok her. Er der andre ordre? Vi har stadig 4 minutter til at lave den her. Ved du hvad, jeg sætter lige den her ordentlig gang, ikke?
Sådan der. Vi sætter lige den i gang. Skal vi... jeg ved ikke, om den skal vendes nu. Skal vi prøve at vende den? Gør vi sådan her, ikke? Lad os prøve at se. Advanced Controls. Og vender vi lidt. Det skete ikke, det der. Det var det ikke. Nej. Vi vender den lige. Advanced Controls. Nej! Hvordan filen vender vi den? Ved du, jeg smider den på igen. Nej. Var der ikke nogen, der så det der? Switch stacking. Hvordan gør vi det? Pick up container. Hold nu bøtte, mand. Hold nu bøtte. Jeg kaster den væk. Sovs. Hvorfor har vi sovs? Jeg må sige, at det går ikke super godt for Alien Gaming herovre. Skal vi lige prøve at se, hvordan går det med dem her? De mangler lidt endnu. Oh my god, mand. Oh my god. Det vigtigste er bare, at vi får lavet noget mad, ikke? Det vigtigste er, at vi får lavet noget mad. Er den færdig, den her? Skal den altså vendes lige om lidt. Sætter vi den lige der. Hvordan vender vi den her? Pick up product. Lad os se. Rotate. Ja. Den er rigtig flot lavet på den ene side. Lad os se. Prøv lige. Op, nej, jeg havde den næsten. Så det der, mand. Jeg havde den næsten. Her i Jellens restaurant har vi den næsten. Der er vel ikke nogen, der døde af, at den er lidt rød på den ene side. Pork chops her. Så vender vi den. Hvordan vender vi den her? Det var der ikke nogen, der så det der. Ved du hvad, jeg tror faktisk også, den er færdig. Det må jeg sige. Jeg er faktisk også færdig med den her pande nu, ikke? Ved du hvad? Har vi en tallerken til den her? Det tror jeg, vi har, ikke? Kartoflerne sikkert også vil være færdige, ikke? Så gør vi sådan her. Hov, kom her med kødet, ikke? Der er slet ikke nogen, der kan se det der. Den er perfekt lavet. Hvad sker der, mand? Okay, kartoflerne er også færdige nu. Smukt, og ved du hvad, den er ret. Den volder Alien Gaming problemer. Jeg tror lige, vi tager den her tallerken. Nu skal du se her, ikke? Så samler vi lige den der op, ikke? Der, og så skal vi lige have noget af det her, ikke? Samler vi lige alle dem her op, ikke? De har måske fået lidt for meget. Men man kan jo sige, når kødet har fået for lidt, så har kartoflerne fået for meget, så udligner det jo teknisk set hinanden. Og nej, ved du hvad, det her er bare den bedste ret nogensinde. Kan vi putte den i mikroovnen også? Jeg ved ikke, om vi kan det. Ved du hvad? Jeg tror, den er klar. Den er klar. De vil elske det. 10 ud af 10, siger jeg bare. Okay, de elskede smagen. Ja, skal vi prøve at se. Okay, der manglede lidt peber. Jeg glemte nogle ting. Alright, men temperaturen var perfekt, fik jeg ved. Folk var vilde med det. Okay, hvornår kommer ham der? New order. Yes, den ved jeg, hvordan man laver. Det er en fisk, den der. Okay, vores madanmelder, han er her snart. Hvor har jeg gjort det min pande? Min pande er herovre. Nej, jeg skulle bage fisk, men ikke sådan. Jeg skulle bage fisken. Hvor har jeg gjort det min fisk henne? Jeg skal købe en fisk, mand! Åh nej, det var heller ikke sådan der. Jeg køber en fisk. Lad os se. Vi skal have en trout. Hvem er de elsker, ikke? Den tager vi her, ikke? Vi lægger den på her. Nu kigger vi lige, hvordan vi laver den her, fordi den skal eddermame sidde lige i skabet. Sort peber, thyme og dild. Yes, sort peber, thyme og dild. Lad os se. Dild. Ved du hvad, den her fisk, ikke? Den kan simpelthen ikke få for meget dild. Måske kan den få for meget dild, jeg er ikke 100. Lad os se, så skulle vi have time. Var det ikke det, vi skulle bruge? Det bruger vi i hvert fald nu. Sådan der. Så var det sort peber, ikke? Sort peber? Sort peber. Nu kan bare se her, ikke? Smukt. Og den her, den skal så bare i ovneren, ikke? Kan vi lige få... Kan ikke bare løfte fisken i hånden? Så gør vi sådan her, ikke? Ind med den. Ind i ovneren, ikke? Ja. Jeg kan ikke få den her plade ud. Men jeg ved da, jeg skal lave den her fisk. Jeg skal bruge en ny, plade. Kan jeg bestille en ny plade? Min plade sidder fast. Ja, nu gør vi lige så. Jeg kunne bruge den her til at vende kødet med. Jesus Christ, man. Gør vi sådan her, ikke? Og food critic. Er det ham, der skal have den her, eller hvad? Ja, vi tager lige en kartoffel med. Det må man gerne. Sådan her, yes. Altså mit problem, det er egentlig, at jeg har meget svært ved at finde ud af, hvor jeg skal trykke præcis for at få den her ind i ovnen. Kun en gang imellem, det lyser op her. Prøv at se. Der var noget der. Så er det? Det er meget varmt herinde, ser det ud til. Kan vi lige... Sådan der. Ind med den. Og hvad var det så, vi skulle bruge mere? Var det noget citron, vi skulle bruge? Lad os se en gang. Horseradish, den skal på bagefter.
Og så skal vi have en citron, som skal skæres ind i kvarte. Okay. Vi skal have en citron. Så skal du bare se her. Vi tager lige en lille citron her. I Aliens køkken er alting godt. På med den der. Så skulle den skæres til... ja, ja, det kan vi sagtens. Prøv at se her. 1. 2. Ja, så får den også lige på den led der, ikke? Ja, der er jo ikke nogen, der er døde af. Sådan der. Hvor langt går, hvordan går det med fisken herovre, mand? Den der kartoffel, den kommer til at ødelægge det for os. Hvad med vores critic? Er han her nu? Er det ham, der skal have baked trout? Jeg er lidt i tvivl om, det er ham, der skal have baked trout. Skal vi lige kigge, hvordan det går med den her? Kartoflen er færdig i hvert fald, men trouten er ikke færdig. Alright, alright. Vi lukker køleskabet. Men da, vi venter lige. Skal vi også lige slukke for den her? Okay, vi åbner ovnen. Det var slet ikke det, jeg ville. God freaking dammit. Og hvad med den her? Vi skal lige gøre den her ren. Åh, ud af tv'et! Okay, men i mindste er den ren nu. Okay. Okay. Ro på. Ro på, Alien Gaming. Man kører det. Den mangler. Den skal have lidt mere, den der. Og nu, vi skal også lige have en tallerken, som er rigtig, rigtig god. Lad os se. Napper lige sådan en der. Kan vi lige sætte den her? Fordi lige om lidt, så er den her fisk klar. Den bliver så god, den her fisk. Den bliver så god, den her fisk, venner. Den bliver så god. Den er stadig ikke færdig. Jeg er klar til fisken lige om lidt. Er den færdig? Den mangler lige 2 sekunder. Var den beskidt, den der, var? Kan vi hyre nogen til at... Tager vi den der. Så skal vi have noget citron på, ikke? Citron. Bum. Og så skal den også have noget horseradish. Den er der, ikke? Sådan her, ja. Jeg kan ikke huske, hvor mange gram. Den får 5 gram. Smukt. Og ved du hvad? Så er den her... Skal den lige også have noget pynt på? Jeg kan ikke huske, om der skal pynt på. Er det... Skal der det? Der er pynt på nu, ikke? Ved du hvad? De vælste! Madanmelder. Ved du hvad? Tag din fisk, mand. Sådan her. Værsgo. Tag din fisk, mand, og æd den, du. Vi fik 5 ud af 5! Er der nogen complaints? Lad os prøve at se. Okay. De ville ikke have persille på. Og der var ikke nok horseradish. Okay, men det var mindre detaljer. Okay, det var vores madanmelder, der fik den der. Han elskede fisken, og han vidste ikke noget om, at den var lavet sammen med en dårlig kartoffel. Hvad er det, der bliver fået der? Og prøv lige at se, mand. Hvad har vi fået, mand? Har vi fået sådan en? Øj, hvor er vi gode. Vi er nu mesterkokken over alle mesterkokke. Lige her i Aliens køkken. Har vi vundet spillet, eller hvad? Det tror jeg nok, vi har. Er der... Åh, nej, nu er det egentlig med hans tomat. Så ved du hvad? Det får han eddermame ikke. Nu sætter man og spiller Fortnite her på min computer. Hvad kan jeg her? Kan jeg købe nogle ting? Jeg har nogle skills, ser det ud til. Hvor mange? Jeg har 1 skill point. Alright. Dekorationer. In-use. Tiles. Alt muligt. Ved du hvad? Det er jeg fuldstændig ligeglad med. Fuldstændig ligeglad med. Og ham der, der vil have tomatsuppe, har vi mere af den her? Ved du hvad? Skal vi lige vise dem, hvordan man laver en tomatsuppe? Vi skal bruge et løg. Der var et løg. Jeg kan godt huske, hvordan man laver det nu. Man skal bare huske at putte løget ned i gryden til at starte med, ikke? Og så skal vi have, jeg kan ikke huske, hvad. 6 tomater. Jeg talte ikke, men det... Ned med den. Okay, vi får en ekstra. Sådan der. Smukt. Og det der så skulle ske, det var, at vi skulle have sådan noget chicken broth her, ikke? Ned med chicken broth. Der skulle være bare 700 ml eller sådan noget. Bare ned med det der. Der var ikke mere af den der. Jesus Christ, mand. Hvor skraldespanden hen? Er den derovre? Det ser vi nu, bare. Vi skal... Åh nej, sæt den ned. Vi skal bruge chicken broth. Liquid. Chicken broth. Here we go. Yes. Skal vi have den her? Vi skal have den her ned i, ikke? Hvor meget har vi? Jeg ved ikke, hvor meget vi er i. Ved du hvad? Der er også lige bare en masse i. Åh, det her kan vi se den, ikke? Vi skal lige have lidt mere i. Det bliver sindssygt lækkert, der. Okay. Det er meget. Hvor meget det der. Var det salt og peber, der skulle i også? Hvad er det, der løber? Peber? Man kan aldrig få for meget peber i den her. Hvad skal være sådan 5 gram der, ikke? 5 gram af den. Og så skal vi også lige have... Hvad var det, de elskede? Det må ikke horseradish. Er det salt, de elsker? Er det salt, vi har herover? Jeg tror, jeg skal begynde at rydde op herover. Lad os se engang. Sådan her. Der var salt. Det ved jeg ikke, om der skulle i. Skulle der nu? Og så skal der også lige noget cayennepeber i. Fordi det elsker de altså også herover. Sådan der. Smukt. Så tager vi lige den her over, ikke? Og så kan jeg love dig for. Så bliver der e og mamma lavet tomat. Tomatsup. Ja. Er der for lidt tomat i? Jeg ved det ikke. Jeg er også fløjtende ligeglad. Jeg er fløjtende ligeglad. Spiser du selv en gaming, så får du lige det, der bliver serveret. Og så har du bare åbent giffelknaskeren og siger, ja tak, mere af det du. Lige meget om det så er en sko, der er blevet bagt sammen med en halvråden af de her.
Ja, ved du hvad, det bliver du også glad. Det er meget varmt den der, og den er meget beskidt. Kan vi gøre den ren? Vi har en svamp her, lad os lige prøve at se. Aha. Hvordan bruger vi den her? Clean, okay. Aha. Ja, som om det ikke rigtig virker, ikke? Kan vi have noget vand på den her? Lad os se. Kan vi få det her? Og det kunne vi ikke. Hvad er det der for noget? Jeg vil gerne gøre noget rent, kan jeg det? Virker overhovedet ikke, mand. Ja, men den er ved at være færdig. Yes, den er ved at være færdig. Den skal lige blendes. Ved du hvad, vi slukker lige for den der. Der blender vi lige nu. Kan vi blende? Ned med det der. Og med den der. Yes! Jeg vil simpelthen ikke ramme fladskærmen. Det var ikke nogen, der så. Okay, vi skal have en tallerken. What? Jeg vidste ikke, den kunne falde ned. Det var der ikke nogen, der fortalte mig. Jeg tager en tallerken her. Nu skal du bare se her, du. Jeg sætter den ene med her, så tager vi den her. Nu skal der eddermame noget suppe, du. Skal der bare suppe i den her? Lad os se. Hvordan var det nu? Den er bare, ikke? Okay. Og muligvis, jeg har fået over en liter suppe her, men på den anden side, så er den her jo også ren, så det er jo meget godt. Oh, baby, mand! Der er der med suppe, du. Suppe til gæsterne. Kan jeg bare se her, du? De kommer til at elske den her. Jeg sagde det jo. Den smagte forfærdeligt, åbenbart. Hvad er problemet? Og for lidt cayennepeber. Der var ikke noget surcreme i, og der var ikke noget salt. Ah ja, altså, er det mig eller dem, der er kok? Det skal jeg lige, det vil jeg godt lige have lov at fortælle. Jeg tror, det er mig, der er kok her. Det er mig, der er kok her! Så hvis jeg laver maden til dig, så spiser jeg den sat nemmere. Venner, det er slut for Aliens Restaurant for denne gang. Hvis du vil se mere restaurantsbøvl hos Alien Gaming, så kan du vise det super nemt med bare at give videoen en like og skrive Alien. Hvad er den fest der? Den var slet ikke nok på gulvet. Og så kan det være, at vi laver et afsnit, hvor vi bruger et helt afsnit på at tvære fisken ud på gulvet og servere den lige face på kunden. Kunne du tænke dig det? Så smadre like-knappen, og så ses vi, venner. Hej, hej!